and for the international order that we have worked for generations to build. Ordinary men and women are too small-minded to govern their own affairs. That order and progress can only come when individuals surrender their rights to an all-powerful sovereign. And there's a lot of people that want fracking because they want cheap energy. Cheap energy is something that people like. So they like to die of fracking, yes, that's true. Population reduction, yeah. Thank you for your questions. Thank you for answering. We care about the children you torture. You don't tell us what we care about, you bastard. We want to know why you want to torture children to get answers. I'd rather be a human. Don't you know that you can? Rather be a human than a fucking slave! That people see that this is actually happening. That's why we're doing it. This really has consequences. And you know, during the break, we were talking about the military and how they're using the military, training the military to come after the American people. We had a Danish Marine come over to us. He's got a 9/11 was an inside job shirt on. And he said he joined the Royal Marines because he wanted to make the world a better place. And he said his very first lesson was how to poison the water and the food supply. And then they told him, less people is more peace, you know, things like that. So he said he got out of that and he joined the social workers. Then he realized that they weren't resuscitating people if they were of a certain age because it was too expensive. So he's seen this. He's had it. This is what's happening with a lot of veterans, a lot of people who were very idealistically went into the military, and now hopefully they're seeing that our own government is training against our own people. How many different times and how many different ways do they have to see that, from the training scenarios to the weapons acquisitions to the training sites that they have? This is, and now this newest released video, hopefully this will wake people up. Let's do it.
kan vi ind til, at vi har kontrolleret et ligget hjælpestaktet, eller at det bare er et centrum. Og det er simpelthen godt. Man kan sige, jo længere tid det tager med at opgive navn og adresse og This is the exact spot where I was standing yesterday with my bullhorn, and the police came and wanted my name and number, or they wanted to arrest me. But not only that, the people who were standing watching me bullhorning Tivoli here in Copenhagen, they also were told to give up their name and number. Not that we have done anything wrong, but as he said to me when I was cleared to go again, if you do it again, you will be expelled from this entire area. So I asked, but I didn't do anything wrong, I didn't break the law, didn't I? No, you didn't, he said, but if you do it again, we will convict you from this entire area, from the protest. So, I didn't do something wrong, the police say. But if I do it again, I will be dispelled. I will be thrown away. I'm the bad man for not doing anything wrong. You know, thinking about it, there is something very wrong in Denmark when Nazis are controlling the entire world and using Copenhagen as a platform for their Nazi globalist meeting, promoting global Nazism and fascism, trying to create genocide worldwide. We are absolutely disgusted with the politicians here in Denmark and also the demonstrators. I know the Danes see themselves as the most happy people in the entire world, but that is only because they are so brainwashed. They are brainwashed out of their mind. The Danes have no clue what is going on around the world. The Danes just want their toaster, their TV, and that's it. The Danish people is a joke. So unless the Danish people wake up, I am done with making movies and programs in Danish and will just continue doing my stuff in English, because Denmark and the Danish people, you not just disappoint me, you are in fact an absolute joke when it comes to freedom. Denmark and the Danish people are slaves. Denmark is a slave state, absolutely, 100% on the record. Nothing to discuss, really. Nothing to discuss. Nothing. The slave state of Denmark. You are not human! You are evil scum! We are human! We are free! You are slave! You are slave to your own mindset! Yeah, yeah. Stick your new world order up your ass. You can stick your new world order where the sun don't shine with order. Stick your new world order up your ass. Singing we are the 99%. Singing we are the 99%. Singing we are the 90. Together we are mighty. We are the 99%. There'll be blue skies when the chemtrails are all gone. There'll be blue skies when the chemtrails are all gone. There'll be blue skies when the chemtrails and all their evil plan fails. Blue skies when the chemtrails are all gone. Singing we are the 99%. Singing we are the 99%. Singing we are the 99%.
Almighty. We are the 99%. The Queen will be arrested in her dressing gown. The Queen will be arrested in her dressing gown. The Queen will be arrested in her, cause she's just a sinner. She'll be arrested in her dressing gown. Singing, we are the 99%. Singing, we are the 99%. Singing, we are the 90. Together we are mighty. We are the 99%. You can stick your poison vaccines up your ass. You can stick your TV programs up your ass. You can stick your GMO food. We ain't gonna go food. Stick your Georgia guidestones up your ass. Singing, we are the 99%. Singing, we are the 99%. Singing, we are the 90. Together we are mighty. We are the 99%. Yeah, you can stick your new world order up your ass. You can stick your new world order up your ass. You can stick your new world order where the sun don't shine with order. Stick your new world order up your ass. Det var sangen, den der. Ja, det var god. Ja, bare læg den. Bilderberg is a Nazi loft created by Prince Bernhard from Holland as a part of the worldwide dehumanization. We are going down as a people if we don't stand up and totally disown these criminals, these war criminals. Behind these windows. Grow up. We are here as three human beings standing in front of you, saying we are not afraid. We are not afraid of your death panel. We are not afraid of your torturing of children. We despise you. We absolutely hate you. We want you out of our country. You are the most disgusting Jesus of Christ this world has ever seen. And I am here as a free human being standing in front of you, absolutely speaking the truth, because we need to put you out of business. We need to put you out of our misery. We need to break down this new world order. You will not govern our lives anymore. You will not be governing our children's future. Go down, be a human being, or face the consequences! We are free, yes! We are free! I would rather be a human than a slave! I would rather be a human than a slave! I would rather be a human! Don't you know that you can rather be a human than a fucking slave? That was why he went to war. Obama, he's just like him, a Bilderberg for sure. All their money and their wealth was stolen from the man's grave. A bunch of Nazi pigs they are, to study and be brave. Hitler, he was just a prophecy for the new world order. His ideas were, they were really his. Bush and Obama, it's the same side of this story. Will we ever learn our lessons? Will we ever free ourselves? United Nations wants to kill you. It's in the documents. History repeats itself. Their evil never ends. Now let's all just march into a FEMA cave today. Please let me just load a pistol and blow my brains away. After all, that's what we're doing almost every day. We'll use bad penal aid that's making people gay.
Mercury and aspartame. I know the name sounds mean, but after all that's said and done, it's making us insane! Now with the new world order, now with Bilderberg 2014, we want our freedom! Yeah. Bilderberg group, come out with your hands up. You are all under arrest. We are making a civil arrest on your ass. Come out with your hands up now, or go to the top of the roof and jump off if you want population reduction. Bilderberg group, come out with your hands up. You are all under civil arrest. Come out now and have a fair trial, unlike the ones you kill in foreign countries. If you really want depopulation, go to the top of the roof now and jump. I will count down from 10 if you want me to. Please don't hit any innocent on your way down. Thank you. I stand here as a free human being confronting a Nazi lodge that is promoting war, torture of children in front of their parents to get answers. I want freedom. I am not your slave. We don't want to live in fear, and we don't. The only one who should fear in this world are you. We want freedom. You want slavery. You want depopulation. We see humans as a good thing. We want our children to prosper. We want to live. Go down with your new world order. Globalism is Nazism. Do you want the royal families to run the entire planet with depopulation as an aim to gain world domination? End the tyranny now! We don't want your GMOs! We don't want your... I have come here today as a free human standing against the global tyranny of the royal families who are depopulation and dehumanization of the entire planet in order to gain world domination by controlling the population worldwide with fear! We are gathered here today because we don't live in fear. You are the ones who should be fearful of the power of the people. Like John F. Kennedy and Eisenhower warned the world about a military, global, industrial complex. I stand in front of you today to denounce your evil. I want freedom. Yeah. Danish people is for freedom. Es war ein Liebling, der ganz hoch. Die ging den Bilderberg, was soll denn der Schäm? Der Rockefeller, oh, hast du das Lieb? Du intakte, ja, Samueller werden. Tag für die Kammer, Kempelmel. The 100 Super Saber was born in the drawing of Nazi Germany and started the Fucker Wolf TA-183 Hooklebein, just like the Apollo project was born in Panamunda as World War II and the America rocket on the drawing board and the former honorary SS Obergruppenführer General Werner von Braun was made head of the Nazis. NASA's Apollo project
You wave the Middle East and South America with war criminals together with Hitler's Pope and aiding the Nazi Odessa killing off. You also knew about Nazi fugitives and the one hiding in Terra del Fuego, such as Hitler's secretary, Martin Bormann and Dr. Mengele. Henry Kissinger, you are a member of the Coward Organization, Council of Foreign Relations, CFR and the Collateral Commission, who have so many members from the Skull&Bones Society, who have been active at Yale University for more than 150 years. Skull&Bones members, such as President Bush, Senior, and Junior, and Rockefeller, they are connected to the Nazis in the Bavarian Jewish Society, Illuminati, and Knights Templars, who vanished with their fleet of warships overnight some 700 years ago from France, probably taking the Holy Grail to Nova Scotia almost 100 years before Columbus discovered America. Henry Kissinger, accordingly to conspiracy theories, American histories, Bush Senior, member in the Skull&Bones Society while in Yale in the 40s, and his membership, again along with Kissinger, in the Bohemian Grove Group that met annually to perform pagan rituals in the forest north of San Francisco. Tell us about it, Henry Kissinger. Henry, your close friend Rockefeller, also diehard Yale Skull&Bones, did owe the company Ethyl Gasoline Corporation. It transferred ethyl lead know-how to IG Farben, Nazi Germany, for the use in chemical rearmament program to fuel the Wehrmacht in 1935. Yes! Good news, Kissinger. Your friend Rockefeller and IG Farben sold 100 tons of ethyl lead to the Nazi war machine just before the Anschluss in Austria, 1938, and again in 1942 and 1943, after US declared war on Nazi Germany, Standard IG, a Swiss company created and owned by IG Farben and Standard Oil, 50-50 ownership, had you and your friend Rockefeller stayed on the path of ethic and morale, there would never have been a World War II, and my two grandfathers would never have been drafted to military service in World War II. Shame on you both. Henry Kissinger, you are an Ashkenazi Jew. You are tribe descent from European people who converted to Judaism in the 8th century. Is that why you did nothing to stop, protest and object the fact that the US weapon rats was brimming with parties, paperclip, war criminals from the Third Reich, NS member and Unit 731 members of the Imperial Japanese Army? You betrayed your own so-called Jewish background by shut up completely. Shame on you. You are an European descent Jew whose ancestors converted to Judaism and is not a genuine Jew. Just like Slotnik and Benjamin Netanyahu. Henry, I know you know that the where part of the Holy Grail. I mentioned earlier that it could rest in a cave in Nova Scotia, buried by the Knights of Templar 700 years ago, and they still can't get access to the cave because so many deadly traps are stored in National Geographic. But another theory connects the Holy Grail with the myth of Nazi U-boat U-530, who did surrender 10th of July 45 to Argentine Navy at Plaza del Mar, and again the mythological U-977 did similar again 17th of August. Så sidder jeg lige i toget på vej til København. Sidste dag fra Bilderberg, loge møde i København. Skal i Radio Frihed og interview der senere. Og så skal jeg hjem igen. Men det var så det.
det har været meget opløftende at være sammen med alle de folk, der var derude. Det var også meget, meget nedslående at se, hvor lidt der vælte frem. Når nu nazilogen Bilderberg er i byen. Men det TV ikke har dækket, det er der masser af blogger derude på nettet, der har dækket i stor stil. Så lad os se, om vi ikke får momentum nok for, at der kommer noget på et tidspunkt i TV om det, trods alt. Eps, jeg er med. Hello, Bilderberg Illuminati. Drengen lyd. It's a hope for you. Yes, even for you. Henry Kissinger. Even for you, David Rockefeller. You're not in. Repent now and leave the new world order behind. Altså, har I været tilfreds med det? Så skal vi have en cider der. Har I været tilfreds med det? Jamen, det har jo været stille og roligt. Det var okay. Også det, der var meningen, ikke? Det er jo det, der har lagt op til. Det er at få fred, det her. Ja. Watching the watchers. The lady with the binocular, watching the watchers. On the roof. Det var så den weekend, eller hvad? Nå ja, men stort set. De tager hjem i morgen, de der lavt rangerende Bilderberg, der er blevet nejet til at tage til Danmark i år. Der er stadig forkert. Der mangler et S. Det skulle have været kærlighedspoliti, skulle det ikke det? Nej, jeg ved det godt, det er Nina. Og så dialogpoliti, ja. Det er tieren, ikke? Ja. Dialogpoliti, ja. Genialt. The new order is falling! Mankind is awakening, you cannot stop freedom! Liberty or death, humankind is awakening! You corrupted politicians hiding in there, but you know the Danish people is awakening! Selling out your people, sell out your country, starting wars, greed, lies. We know all about your wars. You are falling. I have come here today to stand in front of the Bilderberg group and announce that we come here as free human beings. We don't want your tyranny. We are here to warn you. Eisenhower and John F. Kennedy warned the world about your industrial complex by the military. We don't want your fascist world rulers to control us. We are opposed to evil. We will stand here as a united people facing your tyranny and say, enough! Stop the illegal wars! Stop the torturing of children in front of their parents to get answers! Stop the poisoning of our food and water supplies. We want to be free. We want to live. But most of all, right now, we want your new world order to be brought down. We don't want your tyranny. We absolutely despise your agenda. Down with the UN. Down with the world government. Down with NATO. Down with one world armies to kill populations all over the world. It is enough. Stop Agenda 21 now! I have a message to all the Bilderberg members right now. I have been working for the Danish government for the most of my life.
I've been earning a lot of money, but I was very, very unhappy to continually be confronted with having to face UN's death panels and death codes. I really want to tell you, Bilderberg members, money is nothing. I am very poor right now, but I am happy. I am free. It's not your evil. Come down and speak with the public. Let's sit at the same table and eat dinner. I am sick of not being free because you want me to fear. I don't fear you. I want to talk with you. And if you don't want to talk, if you want to depopulate and kill my son and kill me and my family, I say to you, depopulation is when you die first, because we are free. Your new world order is falling. Cannot hide in the dark. If you turn on a light in darkness, the darkness will go away. You cannot turn darkness into light. We are here to enlighten Bilderberg Group about the real agenda going on right now in Holland. We want light in the world. We want to be able to live a long, peaceful and happy life and not be controlled by control freaks of the wild fascist Nazi elite. We don't want the Bilderberg Group that was founded by SS Officer Prince Bernhard to control the entire world with UN and NATO as world government and world army. We want you to leave our country and close this organization forever. New world order is falling. You cannot hide. You cannot hide in your dark course. You cannot hide in darkness. We know all about you. We are here to expose to you with truth and lie. We will not take your RFID sheet. We will not take your new world order. Mankind is awakening, you corrupted bastards. Do you hear me? Why don't you choose love? Why don't you choose love? What are you doing? What are you doing? That's it, people. My voice is just totally, totally screwed. I'm trying again. That's it, people. Bilderberg 2014 is over. They tried to jerk us around with decoys meetings in Denmark while having real top Bilderberg discussions in Holland. Yeah, what can I say? I'm too exhausted to even take off my sunglasses. I've now arrived at the room I use while I'm here in Copenhagen. And later today, maybe when I've been sleeping a bit, tomorrow maybe, I will go home and life will be back to normal. Remember, everything is under control. Or maybe I should end the video with nothing is so bad that it isn't good for anything. So if my present at the Bilderberg meeting 2014 just made one person think about life in another perspective, maybe, I'm happy. I'm happy anyway, but I'll be more happy to get a fellow soulmate, maybe a new friend, from just being me, almost not being able to speak anymore. But it was good to come. Not much turned up, I said, but the ones who did were really informed and nice to talk to everyone, especially a Danish known guy in Denmark called Nils Hyde. But to everyone out there, I wish you peace. I wish to be able to speak with you,
But if you want to kill me, I'm going to fight back. And sorry to say, might kill someone who try to kill me or any of my family, because I obey freedom for everyone, rights for everyone. So for now, let's see you in the next year. Let's hope there will never be a new Bilderberg meeting ever again. Let's make sure that the globalists are running scared. Let's kick their butt and let's promote liberty. No, that is just freedom as a slave tool, really, you know. Come on, when the bell rings at the ship, you have to go back. There is no freedom in the word liberty. Liberty is not freedom, it is slavery. Get that right, everyone, please. Liberty, the Statue of Liberty, is slavery. We want freedom. Liberty is what groups like Bilderberg provide, and I am against everything else than freedom. So, see. That's it, people. Bilderberg 2014 is over. I'm on my way home now. I'm sitting in the train, thinking about if it was worth it. Was it worth it for me to go all the way to Copenhagen and demonstrate? 2,000 to 3,000 people were expected. Only a few hundred showed up at the same time. I guess a few hundred have been by over the days we have been there. But was it worth it for me? I don't know. I'm going to ask you now. Was it worth it for me to go all the way to Copenhagen? Well, at least I made a radio interview with the radio station called Radio Frihed. So when this movie is over, there will be a radio interview with me in Danish. I'm sorry for all the people who don't understand Danish. But for now, this movie is over. And the question is out there. Was it all worth it? Was it? Thank you. And for the international order that we have worked for generations to build. Ordinary men and women are too small-minded to govern their own affairs. That order and progress can only come when individuals surrender their rights to an all-powerful sovereign. It's like we all know what's going down, but no one's saying shit. What happened to the home of the brave? These motherfuckers, they controlling us now, and no one's talking about how they made us try to be slaves. And everybody's just walking around, head in the clouds, and won't awaken to a dead in the grave. But then it's too late, we need to be ready to raise up. Welcome to the end of day. Everybody is slaves, only some are aware that the government releasing poison in the air. Radio Frihed, Christian Ogaard er vært her, og jeg er så heldig at have fantastiske mennesker i studiet her. Min nye gæst er Jakob Laursen fra Esbjerg. Velkommen til, Jakob. Jo, tusind tak for at jeg måtte komme her og være med igen. Fornøjelse. Jakob, der har været her på Radio Frihed en gang før, men det var så over Skype eller over radio, eller hvad hedder det? Over telefon, ja. Og nu er vi der face to face. Det er dejligt at se. Det er rigtig godt at møde dig endelig langt om længe, personligt. Tak, Jakob. Jakob, du var til Bilderberg møde, men du var ikke blandt de højhælede, havde jeg sagt. Nej. Du stod nede på pladsen. Ja. Og råbte højt. Ja, jeg råbte så højt, jeg kunne, så jeg håber, I kan høre mig ude ved radioerne, fordi der er ikke meget stemme. Jamen, du har noget imod, altså. Hvad det er, jeg har de noget imod? De er flinke, de mennesker, der er, de er fint, har jakkesæt på, og er det fuldstændig helt i orden? Ja, det er det jo også, fordi at ulven kommer jo altid i forklæder, når den skal snige sig ind på byttet. Og at Bilderberggruppen der, det må man sige, at det er en ulv i forklæder. Og at hvis vi skal snakke om, hvad Bilderberggruppen egentlig gør, som er forkert, så kunne man jo godt komme ind på, at der er altså nogle regler her i verden. Og i USA, der har man sådan noget som The Logan Act. Og man har også konventioner internationalt.
Og det, hvis jeg lige skal prøve at bare lige komme nogle punkter, så kunne man tage sådan noget som, at højforræderi, det er statsforvaltningen og statsoverhoveder, at man ønsker at skade. Og så har man landsforræderi, hvor det er statens selvstændighed eller statens sikkerhed, der står på spil. Og så er der så krigsforræderi, som betyder, at man støtter fjenden i krig. Og der vil jeg gerne sige, at det er 100% dokumenteret on the record, at sådan noget som Bilderberg-gruppen, de medlemmer, der møder op der, både personligt, men så sandelig også dem, der i bund og grund sparker op, at de kommer faktisk ind under alle de tre kategorier. Netop fordi, at for eksempel krigsforræderi med at støtte fjenden i krig, at der er det jo dokumenteret, at sådan noget som NATO har finansieret Al-Qaida, som vi får at vide, at vi er imod, fordi at det er en krig mod terror, hvor Al-Qaida er den store islamiske trussel her i verden. En selskabt fjende af CIA. Og det er altså sådan noget, at vores skattekroner her fra Vesten, vores gode navn, nu går til at finansiere og supplere sådan en gruppe som Al-Qaida i Libyen og Syrien blandt andet, til at holde gang i krigen med ideologien Order Out of Chaos. Og det er sådan den ene af dem, og så er der jo landsforræderi. Der kan vi bare se, at vores grænser er væk, vores suverænitet er væk, at vi har nærmest, altså der står statens selvstændighed, hvis der er nogen, der prøver at skade den. Vi har ikke nogen stat, vi er en del af en union, som sagt, der skal slå sammen til en verdensregering under FN og en verdenshær, der skal kæmpe mod befolkninger nu i form af NATO. Og det er jo så landsforræderi og højforræderi mod statsforvaltning og statsoverhoveder. Det må man jo sige, når at statsoverhoveder og statsforvaltninger bliver presset til og truet til at følge trop under nærmest flosken, at det er jo bare et job, at nu skal vi gøre det, der bliver sagt, og så skal vi alle sammen stå ret, så skal det nok gå alle sammen. Men det gør det ikke, når alle folk de render rundt med skyklapper på og kun tænker på den næste lønningscheck. Og som jeg også stod i dag og råbte og skreg her, inden vi forlod pladsen, at dengang jeg arbejdede for staten, der har jeg gjort det meste af mit liv, der tjente jeg faktisk en ganske udmærket løn. Jeg havde faktisk penge til det hele. Jeg kunne gøre lige, hvad jeg ville, men jeg var bundhamrende ulykkelig, fordi jeg vidste, at det her system, jeg arbejder for, at det er op ad bakke, og der er kun lille mig, føler man, når man er i systemet, fordi alle andre ligesom prøver at bekæmpe en med, jamen det er jo bare et job, Jacob, og nej, jeg tør ikke at bakke dig op på møder, jeg vil gerne sige det til dig personligt, men hvis jeg begynder at stå og bakke dig op over for andre ansatte eller for ledelsen, så kan det jo være, at jeg får problemer. Og det hele, det ender i frygt. Det handler om personlig frygt for folk med, at de ikke kan få mad på bordet i bund og grund. Men altså, hvis man nu tænker lidt længere frem, så er der altså ikke noget mad på bordet, når økonomien fuldstændig kollapser og smuldrer væk mellem fingrene på os. Når at vores børn, de dør af cancer som 20-årige, på grund af alt det GMO-mad og alle de tilsætningsstoffer, der er i fødevaren og sådan noget. Altså hele menneskehedens fremtid er i overhængende fare, blandt andet på grund af sådan nogle grupper som Bilderberg-gruppen. Og der er også mange, der tænker på, at Bilderberg-gruppen, at det er der jo ikke engang værd at møde op til, fordi det er jo bare en del af mange. Ja, der er Skull&Bones, der er Council of Foreign Relations, og der er alle mulige andre grupper. Men pointen er, at sådan noget som Tool Society, som Hitler han jo var med i, dengang han levede, at deres dagsorden og deres agenda er fuldstændig identisk med Bilderberg-gruppens dagsorden og agenda. Så altså, hvis man er imod Johnny Hansen og hans naziparti, som var imod Hitlers tredje rige og kender lidt til det, og dermed også er imod det Tool Society, som han var med i, så er der altså al mulig grund til at sige, at tankegangen i Hitlers tredje rige i Nazi-Tyskland, den er altså ikke væk. Vi har ikke vundet krigen endnu, kære venner. Vi bliver nødt til at komme op på barrikaderne og så komme ud på gaderne og så oplyse hinanden. Fordi er der en ting, der er sikkert, så er det, at medierne gør det ikke. Fordi at der er ikke nogen, der som sådan ejer personerne i medierne, TV2 og Danmarks Radio og sådan nogle ting. Men informationen, den information, vi får, kommer fra Reuters, Ritzau og Associated Press, hvor at Rothschild-familien ejer informationen. Og når at en familie i bund og grund kan eje al information, der kommer i det såkaldte mainstream presse og tv,
så har vi altså et utroligt stort, ikke bare demokratisk problem i Danmark, men et globalt problem, fænomen, som virkelig trænger til at blive gransket godt og grundigt. Og der er mange bud på, hvad er det, hvad det vigtigste er, kan jeg forstå. Nu er jeg i gang med at lave et nyt pilotprojekt på YouTube, der hedder Limonati-krigen, for at prøve at finde ud af, hvad det er, danskerne egentlig synes er det vigtigste at tage hul på, og så komme med nogle emner, som jeg så kan sidde og prøve at tage op og diskutere. Men altså helt overordnet set, så er det største problem altså, at vi ikke får reel information, og at folk ikke har information til at tage seriøse valg i deres eget personlige liv omkring, hvad det er, de vil. Og det er det der, sådan, når folk lige snakker om, hvad det er, der er i medierne og sådan noget, så får man altid den der skud i skoen. Jamen, medierne, de viser jo, TV viser jo bare det, at folk gerne vil have. Og det er jo en bedrag af sig selv, fordi hvad er det, at de har at vælge mellem? Jamen, det er det, der bliver vist i TV i forvejen. Og når alle informationen er kontrolleret af Rothschild-familien, og nu snakker jeg helt seriøst om alt fra Hollywood-film til tv-serier, til sådan noget som X-Factor, Big Brother, hele vejen rundt, og nyhederne, som ikke er andet end multinationale kooperationer, finansieret reklameindslag, blandet med globalistisk krigspropaganda, værste skuffe, hvor folk skal sidde og begynde at se på sig selv som mindreværdige, at de ikke har noget at skulle have sagt. Det er det værste bedrag, jeg nogensinde har hørt, med at jeg ikke har noget at skulle have sagt. At jeg ikke kan ændre tingene. Hvis vi sidder 10 mennesker i et rum, og der står en kasse, der vejer et halvt tons, så nej, så kan jeg ikke gå hen og fjerne den alene. Men så er det jo ligesom op til de andre, ikke sidde og grine af mig og pege fingre og sige, nej, se, du kan ikke ændre noget som helst. Hvis de nu bare lyttede på, hvad det var, jeg sagde, at vi kunne gøre for at få flyttet den kasse, jamen, så ville kassen være væk på 10 sekunder, i stedet for, at jeg står og kæmper i overvis, uden den flytter sig en tomme. Og nu kan jeg godt se det, at nu skal jeg nok... Jeg kunne snakke timevis, for jeg er helt op at køre. Jamen, her, ja, altså. Det er virkelig... Det er jo kraftige sager, det her. Det siger, det er det største problem, at vi mangler information. Det må jeg sige, der synes jeg, du rammer et ømt punkt i vores samfund, nemlig mangel på information. Men man tror jo, at man har masser af information, når man har læst Berlingske Tidende, og alle de skolebøger, man skal læse i 9. klasse og i gymnasiet. Så føler man sig, jeg fik et 12-tal, så er jeg jo velinformeret. Hvad vil du sige til det, Jacob? Ja, men det er netop det, der vil jeg sige det til dig, at hvis jeg nu skal ud og undersøge en konflikt mellem to personer, så det medierne ville gøre, det var at tage den person, de bedst kan lide, skråstrege dem, de arbejder for, dem, der er tættest på deres pengepung, og så vil de høre deres side af sagen, og så vil de jo helt klart tage sympati med den side af sagen, og så fremstille den anden side af sagen som værende fuldstændig absurd. Og det er jo det, der er problemet med informationen. Det er det der sådan med, at hvis folk skal kunne tage et reelt valg, så bliver man nødt til at få reel information. Så bliver man nødt til at få objektiv information fra begge sider. Og når jeg for eksempel for nogle år siden så en temaaften på DR2, der var 6 timer på DR2, der er som sagt, omkring 11. september, hvor de kører 10 sekunder med Alex Jones i alle mulige mærkelige vinkler, hvor de klipper ham ud af sammenhæng, efter at have brugt en hel dag sammen med ham. Ja. Og så bruger 10-15 minutter med sådan noget som Popular og Mechanics og alle mulige andre til at sidde og svine ham til ud fra noget, der er klippet ud af sådan nogle 9-10 sekunders klip. Og så faktisk slutter hele temaaften med at sige, at vi her på DR2 kan bare konkludere, at alle, der tror, at 9/11 var et inside job, at de tanker kommer fra højreradikale ekstremister og fanatikere, kristne fra USA, og at man faktisk kan være lidt skør for overhovedet få den tanke, at der skulle kunne være i bund og grund noget som helst fordækt ved den dækning, at vi får i pressen, som jo i virkeligheden bare er det samme, som at statsledere går ud og siger til en journalist, hvad det er, at de har fået at vide, og så går journalisten ud og præsenterer det, han får at vide, som værende fakta. Der bliver ikke stillet spørgsmålstegn med noget som helst, og det er netop det der, sådan, som jeg også sluttede næsten det sidste Radio og Frihed-interview med, at sige der, at det første offer i en hvilken som helst krig er altid sandheden. Og når Danmark er i krig, så er sandheden altså per definition helt væk. Det kan godt være, at vi havde meget store problemer med at få sandheden ud om krige, vi ikke var med i før 11. september. Men når Danmark så kommer med i både
Afghanistan-krigen, Irak-krigen, Libyen-krigen, Syrien-krigen, og så vil jeg godt, der mange sidder og tænker, så mange krige, vi er jo ikke med i så mange. Men under EU, jo, EU har også private her, der nu begynder at invadere Balkan og alle sådan nogle ting. Men det er jo ikke enkeltstående hændelser. Når man ser på sådan nogle krige og ting der sådan lidt ovenfra, så kan man jo se, at der er et helt klart mønster. Så er det som en skabelon, der er lagt op lige til at tegne streger på, og så faktisk forstå, at verden hænger sammen, som ja, at der er faktisk nogle fra Hollywood, der skriver filmmanuskripter, der til nogle film, de har været i gang med at lave, jeg kan ikke huske navnet, der har været nogle stykker igennem årene, hvor at de har studeret historie. Og det, der er mange af dem, der bider mærke i, det er, at det er så påfaldende, den der måde, at man bliver ladt op i at lave filmmanuskrifter på med vendepunkter og alle de der forskellige ting, der skal komme igennem sådan et manuskript med, at først så er alting godt, så kommer der en krise, et eller andet, der går galt, og så kommer der en reaktion på det, og så skal vi ligesom have balance i det igen, og så tilbage på, at nu er alting godt, når filmen slutter. At det er der mange, der skriver film og bøger og sådan noget, der synes, det er meget påfaldende, at når man ser på verdenshistorien gennem hundrede, om ikke tusinder år, så er det perfekt timet med cykluser, altså i, bare i større tidsskala end et filmmanuskript på 2 timer, men over en 100-års periode for eksempel, at så kører det op og ned, op og ned med kriser og konflikter, som hver gang tydeligvis er manipuleret. Og det eneste reelle, hvis man siger, det giver ingen mening, det er jo ondskab, rent ud sagt, og at der er ikke noget formål med det. Der vil jeg gerne sige, jo, der er et formål med det, og formålet er befolkningsreduktion ned til et absolut minimum for at opnå målet, nemlig global, privat, ejet verdensdominans på de royale familiers hænder. Og det er et faktum, og jeg vil meget gerne dokumentere det og diskutere det og snakke om det, fordi det her, det er altså bare noget af det allervigtigste, at folk bliver nødt til at forstå, at FN er en verdensregering, en verdensdiktatur, og NATO er en verdenshær til at håndhæve de nye globale, tyranniske regler. Så. Okay. Nu siger du, at du gerne vil dokumentere det. Hvad kunne du starte med at dokumentere, Jacob? Det var nogle spørgsmål i påstande her, især mod de royale. Jamen, det er jo at se på, hvad det er for nogle personer, hvad det er for nogle medlemmer, at vi ser i organisationer som Bilderberg-gruppen for eksempel. Og du kan se, at de har altid været meget, meget lyssky omkring pressedækning. Og at, da jeg startede med det her i Danmark, der fik man altid at vide, at man var en konspirationstosse, at Bilderberg-gruppen slet ikke eksisterede. Og grunden til, at den ikke eksisterede, er jo selvfølgelig, at de møder per definition ville være ulovlige. Det ville være forræderi. Nu, hvor at de så begynder at komme ud af hotellerne og sige, ja, jeg kommer fra Bilderberg-gruppen, ligesom han gjorde ham, den hollandske finansminister nu her, og står og siger, vi er helt åbne der, vi kommer her, det er helt okay. Pointen er bare, at nu der gør de sig så helt åbenlyst. Og så er det det der med, at så folks tankegang vendt over fra, at det ikke eksisterer, fordi det ville være ulovligt, til at når man nu eksisterer det, men når de så indrømmer det, så er det jo fordi, det er lovligt. Nej, det er ikke lovligt, fordi man gør noget ulovligt og siger, at man gør det. Det ændrer altså godt nok ikke lovgivningen. Det vil jeg godt lige hilse og sige til alle dem, der tror, at man bare kan sige, at nu gør jeg det ude i det åbne, så er det lovligt. Hvis jeg røver en bank på højlys dag, så er det altså lige så ulovligt, som hvis jeg går ud og gør det. Hvad er så det ulovligt? Det er, fordi de har intentioner, der er landsforræderiske, som du siger. Nej, det er det faktisk ikke engang. Altså dagsordnerne, og det er det, jeg siger, at man kan se, der udspiller sig. Men altså bare det, de møder hinanden som statsleder i hemmelighed, uden befolkningen må vide, hvad der foregår. Bare det punkt alene, så er det sådan ligegyldigt, om de planlagde og giver os alle sammen efterløn, og de simpelthen planlægger en surprise party, når vi skal gå på pension, eller hvad det end er, at de sidder og planlægger, så er det stadigvæk forræderi, fordi at vi betaler deres løn i bund og grund. De arbejder for os. Så skal de ikke gå ind bag lukkede døre og snakke om noget som helst hemmeligt på vores vegne. Vi vil gerne være deltagende i vores liv og vores levned, ja. Uanset om det er på godt eller skidt. Har du nogen anelse om, hvad der har stået på dagsordenen i den her omgang på Bilderberg-mødet her i København? Ikke særlig meget nu, fordi jeg har slet ikke tjekket noget, fordi at jeg er langt væk hjemmefra her. Der er ikke noget, der jeg har ikke, jeg, jo,
Det ved jeg da helt klart, der er, men jeg har ikke fulgt så meget med, fordi at jeg har ikke været ved computer, eller haft, jeg har ikke set tv i snart 12 år, som du, og sådan noget. Men altså, jeg ved, at der har været forskellige ting på bordet. Ja. Det, jeg har hørt om, det er sådan noget som fracking med at trække naturgas op af undergrunden, som så også har den bivirkning og højst sandsynlig, og i hvert fald over noget tid, også forurene grundvandet, ja. Sådan at folk bliver syge og dør af det, ja. Og sådan nogle ting. Ja. Men ellers så har det, altså noget jeg ved, jeg har været meget bekymret for, det har været det der med at pressen er opmærksom på det nu, og der er flere og flere medier, der begynder at nævne dem i det hele taget. Det er det faktisk. Og det er også derfor, jeg kunne forstå, at i år, der har de så splittet det op, sådan at de rigtige Bilderberg-mongoler, helt op i toppen, de mødes faktisk på Bilderberg Hotel i Holland, hvor de startede det hele i år, for at kunne gøre det lidt fordækt. Men der er så nogen, der har spottet dem i Holland, at det er der, at toppen så mødes. Sådan at det er faktisk, ligesom med Freemason Lotion, har Portmasons, det er dem, der laver dokumentarfilm og sådan noget, til tv, som faktisk ikke aner, hvad det er, der foregår. De er slet ikke lukket ind, men de tror, at de kender alle resultaterne, og at siger, at der er ikke noget fordækt i det. At det har jeg bare ligesom opfattelsen af, at det er dem, man har sendt til København. Men der foregik ikke nogen møder højst sandsynligt på Marriott Hotel, som sådan, at de indlogerer sig og afleverer deres tasker, og når det efter ham der, han var ude, jeg kan ikke huske, hvad han hed, men finansministeren fra Holland. Jeg lod mærke til, at efter han havde stået og snakket med os her i forgårs, så lige da han gik, så gik vi ned for at få noget mad. Og et kvarter efter, der kom han altså gående og så helt panisk ud over, at jeg nikkede til ham, da vi fik øjenkontakt, at jeg kunne genkende ham. For der kom han gående i sådan noget brun mainstream tøj og for at blende ind. Og der var han altså på vej ned i byen for at skulle holde møder, ikke? Altså private møder på private caféer og sådan noget, hvor de har lejet sig ind. Så at det er stadigvæk for dækt. Det kan godt være, at vi har et hotel, vi kan stå og råbe af og skæve os som åndssvage, men i den her ombæring, der har der højst sandsynligt ikke været nogen på selve hotellet, der har skulle noget med møder i hvert fald. De andre år, der har det jo helt klart været forstyrrende af sådan nogle som Alex Jones har kommet ud og stået og buhornet Bilderberg-gruppen, hvor de rent faktisk har siddet til møde inde på hotellet, og det har virket meget forstyrrende for dem. Også fordi, at det har faktisk været med til at skabe intern splittelse i gruppen omkring, hvad det egentlig er for en reel dagsorden, fordi at der er jo altså mange, der har børn og børnebørn selv. Og ja, der ved man også, at chemtrails for eksempel, selvom det hovedsageligt er NATO-land, det bliver sprøjtet over, så grænser jo altså ingen hindring for vind og vejr. Så der er flere og flere, der selv indenfra i hvert fald begynder at få lidt kolde tæer, om ikke på menneskehedens vegne, ligesom jeg selv har, men i hvert fald på deres egne vegne. At ligesom, det kan godt være, at det her sådan, det er ikke fedt lige nu, men der skulle også gerne komme en dag i morgen. Så. Det er rigtigt. Okay, du lytter til Radio Frihed. Vi tager kort musikpause her med Muse Uprising. Yeah. Radio Frihed, din hverdag er Christian Aagaard her i studiet, og vi snakker om det nærværende Bilderberg-møde. Bilderberg, en elitær og udemokratisk supermagt, er i byen. Ja, sådan skriver Politikken. Og i artiklen fra Politikken skriver de blandt andet, uden at falde i den konspirationsteoretiske grøft, må vi have blik for, at konspirationerne, men også rækken af habitklædte direktører, politikere, diplomater og meningsdannere, der strømmer mod København, er et symptom på det demokratiske underskud i det globale samfund, som klodens befolkning dagligt må affinde sig med. Og det var altså ikke Radio Frihed, der sagde disse ord, det var Politikken. Så hvad vil du sige til det, Ole? Undskyld, Jakob. Jamen, altså, jeg sidder og kommer til at tænke på, at grunden til, at man ikke vil forbyde rockere har rygmærker herhjemme, det er jo netop af frygten for, at de vil gå under jorden, at man så ikke engang kan identificere rockerne mere ude i samfundet. Og der det kan man næsten drage parallellen til sådan noget som Bilderberg, at efter 2. verdenskrig, såkaldt sluttet, så nazisterne, de forsvandt altså ikke.
De omorganiserede sig. Vi er netop det, jeg også snakker om sidste gang med Operation Paperclip, hvor nazisterne tog til USA og England og Alaska og fordelte sig rundt omkring i verden og sætter det system op, vi kender i dag. Og det er jo en helt, helt fordækt dagsorden, hvor at SS-officer prins Bernhard for den royale nazistiske elite i Holland er medstifter af sådan en loge som Bilderberg-gruppen efter at Nürnberg-processen var over, hvor at de royales patsier var blevet henrettet, sådan at de ikke kunne, kunne informere verden omkring de ting. Ja, altså, patsi er et syndebuk. En patsi, det er bare et mellemled, en syndebuk mellem de egentlige håndhævere af en ugerning. Og så, nu siger du, at det er nazister, der styrer verden i dag. Det er jo ikke Hitlers efterkommer, men det er måske nogen, der var højrestående end det nazistiske parti. Er det det, du mener? Ja, lige præcis. Det der, med, som jeg siger, med Tool Society, Hitler var med i, der, at det er den samme dagsorden. Hvad for society? Tool Society. Truth? Tools. Tools, ja. Altså værktøj? Ja, sådan der hen. Jeg skal bare lige have det igen. Ja. Hvordan staver du det? Ja, det er jo så lige. Okay, godt. Jeg skal ikke lige huske. Ja, okay, godt. T-U, T-H, nej, det skal jeg ikke lige begynde. Nej, okay, godt. Det finder jeg ud af. Ja. Men jo, Hitler var med i Tool Society, som er et hemmeligt samfund, og det er det samme, jeg siger med, at Bilderberg-gruppen er et hemmeligt samfund, eller Skull&Bones og Council of Foreign Relations og alle de andre, og at, at deres dagsorden har bare ikke ændret sig, men de har omorganiseret sig, og netop kører det, ligesom jeg snakker om før, med rockerne uden rygmærk. I dag, der har de bare ændret logo, ændret nogle strategier, fået et smil på frem for uniformer med dødningehoveder på. Men det er lidt ligesom at se sådan en Tim Burton-film som Mars Attack, hvor at vi bliver invaderet, og de render rundt og siger, we come in peace, altså vi kommer med fred, imens de skyder vildt omkring sig, mens de smiler over hele femmeren. Og det er helt seriøst, det jeg oplever, når vi har sådan en som for eksempel ham, den hollandske finansminister, der kommer ud, og så står han bare og griner af os, der står og er virkelig bekymret over deres befolkningsreduktionsdagsorden, hvor er han ført over på, nej, prøv at høre her, folk lever meget længere, end de nogensinde har gjort før. Vi er så mange ældre, som vi aldrig har været før, og det er netop fordi, vi lever så sundt og er så gode til at passe på os selv og så oplyste, hvor jeg afbryder ham faktisk og siger, at det passer jo ikke, at det handler jo om, at der ikke bliver født så mange børn, fordi vi har fået alle de steriliserende stoffer jo. Og så bliver han jo sådan helt, ligesom, nu skal jeg ikke komme og ødelægge hans gode spind, fordi det passer jo ikke, at det er fordi, vi lever sundt, at der bliver flere ældre. Det er jo fordi, at vi ikke får flere børn, at der bliver flere ældre. Men overordnet set, der falder befolkningstallet faktisk. Ja. Men hvordan siger jo, du nævnte, at de havde nazistisk baggrund, de der Bilderbørger der. Ja. Kan du sige noget mere om det? Jamen, det er jo som sagt der, at hovedformålet med Bilderberg-gruppen, det er jo at fortsætte ideologien om at skabe en verdensregering og en verdenshær. Og det er jo ikke noget, der sker over en nat. Så det er jo ligesom som med Fabian Society, de har et logo med skildpadden, der ser meget vred ud med, at den ene pote er knyttet, hvor der så står, at when we strike hard. Og det er jo det der med, at det er en meget langsommelig proces, hvor folk slet ikke oplever, at det som de der hændelser, der sker over lang tid, som værende forbundet. Der er mange, der slet ikke kan se en forbindelse mellem det, man kalder false flag, altså et statssponsoreret terrorangreb i deres eget land, hvor de ikke kan se en sammenhæng mellem Hitler, der brændte hans egen rigsstat ned, som kom frem netop i Nürnberg-retssagen, eller en Bush-regering, top, vil jeg sige. Det var ikke Bush personligt, men at de også stod bag en false flag 11. september 2001, hvor de så brændte World Trade, eller sprængte World Trade Center ned. Yeah. En Gulf of Tonkin-hændelse i Vietnam, som aldrig fandt sted, hvor at amerikanske patruljebåde skulle have blevet angrebet. Og det eksisterede slet ikke, men det er det der med, at folk de glemmer,
At hvis man ikke kender historien, så er man dømt til at gentage den, og det er det, at vi ser, der sker gang på gang. Jamen, folk er jo uinformeret, jo. Og nu nævnte du om den hollandske finansminister der. Jamen, hvem ved, hvor meget han egentlig, om det er måske lidt ikke hans virkelighed, at Bilderberg er, som du siger, det er. Det er måske hans virkelighed, at det er en god ting, at vi skal have et verdenssamfund, således der ikke længere kan opstå krige. Ja, men lige præcis. Altså, der er mange, der ser fælles regler som en rigtig god ting, netop fordi, at så er der jo ikke nogen, der bliver snydt nærmest. Ikke? Men det er jo det, der er sådan med, at hvis jeg bor i Danmark, og jeg er træt af de danske love, så har det jo altid været min ret. Det er jo min frihed, at jeg kan sige, jamen, jeg bryder mig ikke om det danske skattesystem, eller den danske statsminister, eller hvad det nu kan være. Og så har jeg ret og frihed til at flytte til et andet land, der vel at mærke har nogle andre regler. Men når man globaliserer, skråstreg i parentes, harmoniserer verdens love på den måde, som er i gang med nu, hvem er det så, har noget at skulle have sagt? Jamen, så er det en lille håndfuld af private familier, der sidder og skal diktere resten af verden. Og jeg har hørt det fra flere kilder, at hvis du samlede dem, der styrer verden der, så er det omkring lidt over 6.000 fra de royale familier, der rent faktisk sender beskeder ned til styregrupper og arbejdsgrupper i de andre hemmelige samfund, hvor de medlemmer, de jo så også spreder sig ud til andre hemmelige samfund, hvor de så kommer med deres vinkler og deres information. Men det er jo ligesom en fabrik, hele det her system sat op, hvor at nej, det er ikke alle medlemmer, der ved alting, og det er overhovedet heller ikke meningen. Det er ligesom en fabrik, hvor der er en, der sidder og laver noget betræk, og han ved ikke engang, hvad det er til. Og der er en, der sidder og laver en eller anden dims, som de heller ikke ved, hvad det er til. Men man skal ligesom lukke alle dørene op og stå og kigge igennem hele produktionen for at forstå, når det er en bil, der bliver lavet i sidste ende. Nu involverer du de royale. Det kan godt virke lidt overraskende på mange mennesker. Ja? Fordi i manges bevidsthed er vores dronning jo ikke en person, der har nogen egentlig magt. Nej. Hvordan mener du, det forholder sig? Ja, den diskussion, den kan man jo trække ud i mange timer, skulle jeg sige. Fordi det er igen noget med folks perception og også egen forståelse af det der med, om man er royal, at nu lever vi i et monarki. Og så vil man meget gerne, når man nu lever i noget, så er det sådan meget naturligt, at man gerne vil bakke op og prøve at se det positive i sin egen situation i virkeligheden, for at rationalisere og sige, jamen, jeg er da glad, jeg er da lykkelig. Fordi det er jo det, alle folk søger og gerne vil være, og det er også derfor, at Danmarks befolkning jo bliver kåret gang på gang til at være det mest lykkelige folkefærd i verden. Men i virkeligheden nok er bare, fordi de er de mest hjernevaskede i verden. Men det kan man så også se, når der så ikke kommer flere til sådan en Bilderberg-demonstration, som der rent faktisk gjorde, at det har været hamrende skuffende at komme over helt fra Esbjerg, og så se, at der står 100 mennesker ude på en plads der, i forhold til, at man troede og forventede, at der ville komme mellem 2.000 og 3.000 mennesker. Men så er det jo så også opløsende at finde ud af, hvor engageret dem, der rent faktisk kommer, de er. Og nu kommer jeg godt nok lige lidt væk fra spørgsmålet. Okay. Hvad var spørgsmålet? Jamen, det var, hvordan du ville forklare, at de royale vitterligt skulle være involveret i lovgivningen. Altså, jeg ved godt, at dronningen faktisk kan underskrive hver eneste lov. Mm. Fra vores folketing. Så teoretisk kan jeg jo faktisk nægte at skrive en lov under. Men at forholde sig virkelig sådan, mener du, at hun også benytter sig af den magt? Nu siger du teoretisk set, der vil jeg sige, at det er jo ikke teori, når vi har en kontrakt. Befolkningen har faktisk en kontrakt med kongehuset, kan man sige. Og det er jo det, vi kalder grundloven. Og grundloven beskriver jo sådan set de der magtinstanser. Vi kan dele lidt op og sige, at der er den lovgivende, den dømmende og den udøvende magt. Og det er jo så det, at man inden for Folketingets hjemmeside kan læse, er delt op i flere instanser. Men jeg kan sige, at læser man selv ved grundloven, så vil man faktisk kunne se, at oppe i toppen, der er den øverste ansvarlig faktisk kongen. Eller nu med de her regler, vi har i Danmark, fordi vi ikke har nogen konge, at det er dronningen, der faktisk har det øverste ansvar. Og hvis du læser grundloven, så står der altså, at de er ansvarsfri. De kan ikke stå til ansvar. Hvis der er nogen, der skal stå til ansvar for noget som helst, så bliver det dem, der er under kongehuset. Og det er så politikerne. Politikere kan godt blive stillet til ansvar for deres handlinger. Ja. I princippet, der vil jeg så bruge ordet princip. Fordi der kan man jo se sådan noget som, at Anders Fogh og Per Stig Møller gik ind og
aftalte med højesteret, at de aldrig nogensinde, mens de lever, ville kunne blive retsforfulgt for krigsforbrydelser, inden de overhovedet invaderede Irak, så man kunne godt lugte, at der var noget på gære, inden at Irak-krigen egentlig gik i gang overhovedet. Ikke? Men der aftaler Anders Fogh og Per Stig Møller simpelthen med højesteret, at de ikke kan blive retsforfulgt og blive sendt til krigsforbryderdomstolen i Haag, så længe de lever. Men altså, det er også det, jeg har stået og råbt og skræddet om, og jeg er blevet helt hæs over, at vi har ikke brug for at retsforfølge krigsforbrydere, når de er døde. Vi har ikke brug for at skulle afdække noget, hverken 20 eller 60 eller nu aldrig, ligesom med John F. Kennedy's mor, hvor at, de siger, at de vil åbne sagen det år, og så udskyder de det, og så får vi aldrig sandheden alligevel. Og selv hvis man fik sandheden, så ville det hele være sorte papirer, fordi at alt det, der står på papirerne, er streget ud eller et eller andet. Altså, vi... Vi får aldrig nogensinde sandheden belyst fra officielle kilder. Så vi bliver nødt til at gå til den alternative presse og alternative medier. Nu nævner du, at kongehuset er ansvarsfrit. Men ja, men at de ifølge grundloven, altså, at dog er den ledende magt i landet. Er det sådan? Ja. Det skal forstås. Ja. Ja. Det er også det, jeg siger der. Hvis folk de, er i tvivl, så kan de jo gå ind og studere sådan noget som dronningerunden, for eksempel. Hvor at, det er dronningen, der møder op og udpeger, hvem der skal danne regering i bund og grund. Og at, det er jo ikke en demokratisk proces. Altså. Og i det hele taget, når man går til folketingsvalg, så er alle dem, der står på valglisten, de er jo, folk de føler, at det er nogen, de kan vælge ved at sætte et kryds. Men hele listen er udvalgt på forhånd. Altså, har man et valg, når du går ned og skal sætte et kryds på en, som er udvalgt på forhånd. Og så kan man komme over på, at det er jo det samme med vores samfund, hvis jeg skal beskrive det ud fra det. Så kan man sige, at mange de tror, vi lever et demokrati, hvor at vi har et frit valg. Og jeg vil sige, at der er en stor misforståelse der, at man, hvis man skal forstå det, jeg snakker om her, så skal man se på termer som duopoly, hvor det handler om, at du har to valg, i modsætning til et monopoly, som er et diktatur, hvis man snakker samfundsmæssige faktorer. Et duopoly, der har du to valg, og det er det, vi har i Vesten. Det er, at du kan stemme på rød blok eller blå blok. Du kan gå på McDonald's, eller du kan gå på Burger King. Du kan købe en Coca-Cola, eller du kan købe en Pepsi. Du har to valg reelt set. Du kan gå på Barken, eller du kan gå i Tivoli. Jeg kunne blive ved. Vi har den igennem hele vores samfund, hvor at, hvis man skulle tage det gamle kommunistiske system, så ville folk jo være klar over, at de levede i et diktatorisk system, når at staten siger, at du har det her valg og ikke andet. Men folk føler sig seriøst frie, bare det de har muligheden for at sige, at de gerne vil have den røde og eller den blå dåse. Men i virkeligheden, når de åbner dåsen, så er det ligegyldigt, hvad farve det var. Det er fuldstændig det samme, der er nede i dåsen. Og det er det samme med vores demokrati for at føre det over på politik. At der har du den røde fløj, og du har den blå fløj. Du har den ene højre vinge, og du har den venstre vinge. Og hvad er det, man symboliserer inden for politik, når man siger vinge? Jamen, det er jo en fugl. Og hvad er det, at der styrer højre vinge og venstre vinge på en fugl? Det er en central styret hjerne, der sidder lige i midten af det hele og styre vingernes vingeslag, sådan at fuglen flyver derhen, hvor hjernen vil. Men vingerne har egentlig ikke noget valg. De er bare motoren for at skulle få fuglen derhen, hvor den vil. Og symbolisk set, så er det så befolkningen, der er vingerne. Men vingerne har ikke nogen fri vilje. I bedste fald, så tror vingerne, at de har en fri vilje, fordi de selv kan slå op og ned. Men i virkeligheden, så bliver vores bevægelser, vores handlinger, vores tankegang, vores valg til folketingsvalg og sådan noget, de bliver rent faktisk styret af den samme hjerne, der sidder i midten. Du mener ikke, at der er den store forskel mellem at stemme socialdemokratisk eller på venstre? Nej, altså nu skulle jeg lige til at sige det. Synes du, der er det? Altså, fordi ja. det er jo det der sådan med, at alle politikere, det skal man være klar over, hvis en politiker stiller sig op og har et valgprogram, og siger, at jeg har den og den overbevisning, så skal man bare vide, at du behøves overhovedet ikke at høre på, hvad de siger. Du behøves overhovedet ikke at læse deres valgprogram. Det bedste, du kan gøre, det er at sidde og kigge på dem, og se, om du synes, de har nogle søde øjne, eller noget fint hår. For 100% i det øjeblik, du har stemt på dem, og de er blevet valgt ind, så det eneste, jeg gentager lige, bare lige,
for effekt. Det eneste, de står til regnskab overfor, det er deres personlige holdning. Og det ser man jo gang på gang, at politikere, lige så snart de er valgt ind, så i gåseøjne ændrer de mening. Fordi så har de altså nogle finanser, nogle andre dagsordner bag sig, end det de egentlig bliver valgt ind på, og så følger de bare det. Og det må de gerne. Og så kan folk godt stå ved 1. maj og både bue og råbe og kaste rådne æg og sådan noget, og sige, at du er forræder, fordi du har brudt dine valgløfter og sådan noget. Men nej, det eneste, de har gjort, det er faktisk bare at følge politikkens regler, altså spillereglerne inden for politik. Og hvis man kender lidt til politik, så ved man det, jeg lige siger nu. At en politiker, der bliver stemt ind, står kun til ansvar over for sin egen personlige holdning. Og sådan en personlig holdning hos en politiker, den kan jeg godt garantere for, den kan både købes og betales og trues. Vi skal høre et nummer her. Du har selv valgt det, kan I næsten regne ud. Ja. Hvad, kan du lige fortælle om det? Ja, det er Floatboats med nummeret Handlebars. Og det var fuldstændig ukendt band, og det er egentlig også et lidt specielt nummer, men Handlebars, jeg synes bare, den siger mange ting, fordi at egentlig så handler det jo både om borgerne, men det handler også om politikerne, hvor at, man kan sige, at vi tror faktisk, vi kan køre på cykel, uden at holde på styret, hele tiden. Og det kan man ikke, fordi der kommer et sving på et eller andet tidspunkt, der kommer en sten, der kommer et bump i vejen, men lige nu, der kører vi frit fald i Vesten, ved at vi har taget hænderne af styret, og så holder hænderne op for øjnene og siger, alt er bare fint, alt er bare godt, se, det kører bare derudad, vi får mere og mere fart på, men på et eller andet tidspunkt, så siger det altså bare smang. Siden 2008, kan jeg sige, med økonomien der har vi skrantet ned ad bakken, vi er i frit fald, og det eneste, vi sådan set mangler, det er at ramme jorden, men alle andre, der ikke forstår den effekt, de sidder bare og siger, det går da fint nok, jeg kan ikke se noget problem, nej, for vi har ikke ramt jorden endnu, og det er sådan set bare den ideologi, den tankegang, at Handlebars handler om. Værsgo. Lytter til Radio Frihed. Og det nummer, vi lige hørte her, var med Floatbots, ligesom i ordet robots, og nummeret hed Handlebars. Og I kan finde det på YouTube. Der er over 14 millioner, der har hørt og set videoen her. Fantastisk. Jeg har Jakob Laursen i studiet her. Jakob er en aktivist helt over fra det mørke Jylland. Velkommen til, Jakob. Jo, tak. Vil du ikke fortælle os lidt om din personlige oplevelse ved at komme herover hele vejen fra Esbjerg for at ytre din holdning over for de habitklædte banditter, som du jo kalder dem? Ja, banditter og habitter, eller hvad? Ja. Jo, men da, altså, da vi kommer til her den dag 1, det har så været onsdag, hvor vi kommer gående op fra banegården, der når jeg råber mig hæs, nærmest fra banegården og helt ned til pladsen. Gjorde det? Og man oplever ikke andet end folk, der hujer og hejer og siger skide godt og vinker og vifter og føler en kæmpe opbakning, men når man så kommer ned til selve buret. Må jeg spørge om noget? Råbte du i sådan en en megafon? Nå. Ja, megafon, ja. Sådan noget, kom til Kalvebod Brygge 5 til Bilderberg demo og sådan noget, jo. Og hvad var dag var det? Jamen, det har været onsdag. Okay. Har det ikke det? Jo. Torsdag er det jo fredag. Jeg tror, det var torsdag, de startede. Jo, jeg kommer. Jo, det skal nok. Jo, torsdag. Torsdag selvfølgelig. Ja. Okay. Ja. Det er bare, fordi dagene flyder helt sammen her, fordi man nærmest har været konstant. Ja. Så jo. Men så gik jeg simpelthen og råbte i min mikrofon der, og fik en masse positiv respons. Men når man så kommer ned til selve pladsen der, så er det lidt demoraliserende at se, der er så få. Men altså, man bliver opløftet af stemningen og sådan noget. Og så her i går, der standte jeg så op lige nede ved Tivoli, der var på vej ned til pladsen, bare lige for at lige hurtigt informere folk nede ved Tivoli der. Ligesom jeg gjorde på vej derned om torsdagen. Og jeg nåede lige at råbe i buehornet der en 10 sekunder og 15 sekunder, og så kom der en bus med politifolk, der lige omringede mig og sagde, at de skulle have mit navn og nummer. Så siger jeg, har jeg gjort noget forkert? Nej, det havde jeg ikke. Men de skulle have mit navn og nummer, så siger jeg, har jeg gjort noget ulovligt? Nej, det havde jeg heller ikke. Jeg skulle bare give mit navn og nummer. Og så siger jeg, men hvorfor? Jeg spørger han helt vildt til ham, der betjenten kigger meget surt på mig og siger, du står her og skaber dig og generer folk, så har jeg krav på at vide, hvem du er. Og så kunne jeg se, at der halvdelen af bussen, der løb over for at tage nogle af dem, jeg kendte, der stod og ventede over på den anden side af vejen, og også bare antastede folk, der bare stod og kiggede på, og skulle have deres navn og nummer, og så tænkte jeg, okay, jeg er offentlig person der, det er okay, I må gerne vide, hvem jeg er, jeg synes bare, det er en lidt mærkelig måde, når I siger, at jeg ikke har gjort noget forkert.
Så kommer han tilbage lidt efter og siger, jamen du er cleared der, du er jo ikke eftersøgt for noget, eller har nogen domme eller noget, så jeg kunne bare gå videre der. Så siger han, men hvis vi tager dig igen med at stå og råbe eller lave sådan nogle ting, som du lige har gjort, så får du forbud mod at komme til demonstrationen. Så får du forbud mod at være i det her område. Så siger han, sagde du ikke lige, at jeg ikke har gjort noget forkert? Jamen det har du heller ikke, du er fri til at gå, men du skal bare vide, at du bliver bortvist, hvis det er, at du gør det igen. Og så havde jeg bare undret mig over i retssamfundet, hvordan at politiet kan stå og sige, at du har ikke gjort noget forkert, du har ikke brugt loven, men hvis du gør det igen, så bortviser vi dig. Og det eneste, de egentlig henviser til, det er retsplejeloven, hvor der står jo, at de kan kræve navn og nummer på enhver, på et hvilket som helst givet tidspunkt. Og det kan man så synes, om det er demokratisk kanarie. Altså, name and number, jeg synes, det lyder meget som noget, vi kender fra... Men har politiet altså ikke været meget flinke under demonstrationen? Det kan du tro. Politiet, der var dernede, de har jo også en helt speciel patrulje der, der netop er sat af til sådan nogle demonstrationer. Det er dem med de hvide hatte, der render rundt og netop er indstillet på at snakke med folk. Talepolitiet, eller hvad de kalder det. Kommunikationspolitiet der, hvor at dem kan man både filme og snakke med og tale med og sådan noget. Men mange af de andre betjente der bare render rundt i almindelig uniform der, de har været meget, meget opfarende og aggressive over for den mindste. Men selve politiet nede ved demonstrationen, at de har været utrolig høflige og utrolig venlige og utrolig udkommende. Og at der var der også flere af dem der synes det var meget spændende at sætte sig ind i, hvad Bilderberg egentlig handlede om. Og faktisk godt kunne se, at det var et demokratisk problem. Men som sagt, der er også mange af de betjente, uanset hvor gode og moralske mennesker de er, som stadig bare har den her, men det er altså stadig bare et job, ikke? At beskytte dem. Men det er et demokratisk problem, at vi betaler vores skattekroner til politi, der beskytter bogstaveligt talt pædofile og krigsforbrydere, og andre lovbrydere, forrædere, som mødes bag lukkede døre til de her møder, som for eksempel en Henry Kissinger, der er efterlyst i mange lande, både for pædofili og krigsforbrydelser og sådan noget. Og at vi ikke tager vare om at få disse mennesker pillet ud til siden, og så få dem retsforfulgt, altså det er dybt deprimerende. Altså en ting er, at selve møderne er forræderi på faktisk alle planer, men at de personer, der så møder op i lande, hvor de endda er eftersøgt, ikke engang kan blive retsforfulgt, fordi de er der, citat, uofficielt. Altså, det er virkelig demoraliserende for ens retsfølelse. Og jeg kan huske, du kan ikke huske, hvad landet det er, for eksempel sådan en som Henry Kissinger, jeg har været med til Bilderberg-møder i, hvor at civile folk møder op og siger, så laver vi en civil anholdelse på ham, hvor politiet siger til dem, at det kan I ikke få lov til, fordi at vi er her for at beskytte medlemmerne af logemødet her, og desuden er han her jo slet ikke officielt. Så der er for meget diplomatisk immunitet over de her sådan, mennesker, at de kan jo stort set gøre, hvad de vil, og så stadigvæk rejse til lande, hvor de er eftersøgt, og så bare sige, jamen jeg har ikke officielt. Ja. Og den form for, og det er også det samme med PET. PET, hvis de går ud og fjerner en på åben gade, alle står og ser det, jamen, der er ingen, der har set det, hvis de gør det, og de ikke vil have, at du ved det, fordi så er det jo bare hemmeligt. Så er det jo, altså, så er det jo en teori, så er det jo en konspirationsteoretiker, hvis du siger, at du har set nogen, der kommer og hentet en mand på åben gade, hvor alle har stået og set det. Fordi, nej, de arbejder over regeringen. Hvis de siger, at de ikke har gjort det, så har de jo ikke. Og det skal vi jo bare tro på. Og det er hele den der tanke med, at vi skal tro på, hvad myndighederne siger, at hvis man stiller spørgsmålstegn ved noget som helst, så er man bare en konspirationsteoretiker. Og der vil jeg altså godt lige sætte en stor streg over teori, fordi at en konspiration er altså en konspiration, når en eller flere mennesker slår sig sammen om at lave noget mod andre, enten godt eller dårligt. Det kan jo ikke kun at være negativt. Som sagt, det kan lige så godt være et surprise party, men det er stadigvæk en konspiration og ikke en teori, når man kan dokumentere, at tingene foregår. Hvis folk lige snakker om, at rigsdagsbranden i Tyskland var en teori, jamen, det er så dokumenteret. Altså, den brændte ned. Der var ikke nogen rigsdag bagefter, fordi den var brændt ned. Jamen, så er det et faktum. Så er det ikke en teori, at rigsstaten er væk. Hvis man kan ud og se, at den er brændt ned, at den er væk, jamen, så er det jo et faktum. Så er det en konspirationsfaktum.
ikke en teori. Vi skal tænke på at afrunde vores udsendelse her, Jakob. Jeg synes, det vil være fantastisk dejligt at have dig på besøg her i København, og at du vil komme og møde op i Radio Frihed og komme med dine synspunkter. Er der noget, du vil runde udsendelsen af med til vores lyttere? Det skulle lige være, at Eisenhower advarede menneskeheden. Hele verden advarede Eisenhower i sin afskedstale i USA som præsident om det militære-industrielle kompleks, som han så som det aller værste i verden, som virkelig den største trussel mod hele menneskeheden. Og så også sådan noget som John F. Kennedy, han var inde på i hans times radiotale, inden han blev skudt i Dallas, med, at han snakker mod hemmelige samfund, mod hemmelige dagsordner og for åbenhed i pressen, at pressen skal ikke være bange for at dække korrupte ting, der foregår i regeringen, af frygt for repressalier, økonomiske repressalier igen, og bare tænke, at det er bare et job, men at de skulle gå ind og belyse virkelig information, fordi ellers så er vi alle sammen i overhængende fare. Og det viste sig jo så også, at han havde fuldstændig ret, at det er en personlig fare, man udsætter sig selv for, når man ikke lever fuldstændig ude i det åbne med alle de ting, som man ved, der foregår. Og John F. Kennedy, han var jo i mange øjne en rigtig god mand, men han var også en insider, som bare fandt ud af, at de ting, han var gået med til, at det var kun småting i forhold til de ting, at der var i vente for ham, efter han kom ind som præsident. Det var John F. Kennedy, der blev præsenteret i 1962 for at skulle stå bag Operation Northwoods, hvor man skulle fly ind i høje bygninger i det indre Manhattan, dengang for at invadere Cuba. Og det var der, at John F. Kennedy rystende og bævende sagde nej tak, selvom L.L. Lemmingser, stabschefen for Pentagon, allerede på forhånd havde skrevet under, sådan at det var lige til at gå til. Og det var sådan noget, der skræmte John F. Kennedy til at ville lukke den føderale bank i USA ned, og i hvert fald gøre den over på folkelige hænder igen, og så simpelthen afskaffe CIA. Og det var de processer, han begyndte at sætte i gang, samtidig med, at han pludselig siger nej til at indgå en pagt med djævlen i bund og grund, ved at skrive under på false flag terror i USA med høje fly ind i høje bygninger. Det var sådan, en vifte af ting, der skete i kølvandet på det, at der endte op med hans død. Og det eneste, jeg gerne vil have ud til det danske folk her på faldrevet, det er bare vend øjnene indad. Se på, hvad er det, du mener. Lad være med at bare høre på autoriteter blindt, men vær tro mod dig selv. Lyt på din egen stemme. Mærk på dig selv, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Sandheden er derude, og den er faktisk meget åbenlys, hvis man først begynder at fjerne sløret fra øjnene, sådan man kan se klart, at så er det ikke uafhængige hændelser, der foregår rundt omkring i verden. Der er faktisk en tråd igennem de ting, der foregår globalt med både krige og alt det, man synes, der er så kaotisk og så frygteligt og ikke giver nogen mening. Men der er en mening bag, men meningen er meget, meget mørk. Og det er den mørke mening, at vi skal til at have frem i lyset, sådan at vi kan danne vores egen mening og få vores mening frem i lyset, sådan at vi kan komme til at leve et frit og åbent liv, uden at skulle være nervøs for overvågning og terror og i det hele taget leve i frygt. Kom af med frygten, venner. Der er ikke noget at frygte. Vi alle sammen ender med at dø til sidst. Det er ikke noget, der er ikke noget at frygte. Der er kun frygten selv at frygte. Så lad os komme videre herfra. Og det er sådan set bare mit budskab til det danske folk. Tænk selv. Drop frygten og vær jer selv. Tak skal du have, Jacob. Vi slutter af med nummeret af Depeche Mode. John